et flødeskum. Gæt dig fingeren ned af munden. Nu skal du godt sammen her. Det ligger. Ja, han er meget interesseret i det Mona, hun laver. Skal vi også lige ramme den tyk med? Se nu, hej Dennis. Lige om lidt, så kommer du op på nettet. Åh, nej. Hej. Er det ikke din gamle bil, der holder herovre og fylder? Jo. Er den ikke flot?